Nu skal vi kigge på to forsøg, hvor vi kan måle lysets hastighed. Så det første forsøg, jeg sætter op til her, det er meget, meget simpelt. Spørgsmålet, vi har en mikrofon her. Den går ind til start her. Vi har en anden mikrofon her. Den går ind til slut. Eller stop. Der er præcis 1 meter fra fronten af den ene mikrofon til fronten af den anden mikrofon. Ja, så kommer en skarp lyd foran den første mikrofon. Så bevæger lyden sig, rammer den første mikrofon, som sender et signal til timeren, som starter med at tælle. Så bevæger lydfronten sig hen, rammer den anden mikrofon. Den rammer anden mikrofon, så sender den et signal, som stopper tiden. Så nu kan vi se, at den har målt 2,84 millisekunder. Det er den tid, der er taget for lyden at nå fra den ene mikrofon til den anden mikrofon. Så vi kan måle lydens hastighed ved at lave en hel masse målinger, og så tage et gennemsnit. Så det er 1 meter. 2,81. 2,90. 2,84. 2,79. 2,77. 2,85. 2,87. Det er ligegyldigt, hvor jeg tager og klapper hende. Jeg kan klappe lige foran den ene mikrofon. 2,93. Eller jeg kan klappe langt fra den. 2,93. Eller 2,89. Så hvor jeg klapper er ligegyldigt, så længe at lyden bevæger sig lige fra den ene til den anden mikrofon. 2,92. 2,93. Det andet forsøg, vi kan bruge til at finde lydens hastighed, det er ved at bruge resonans. Så jeg har her et rør med et stempel, jeg kan bevæge frem og tilbage. Jeg har en tonegenerator, som lige nu er sat til 1000 Hz eller 1,000 kHz. Hvis jeg skruer op her, så kan vi høre, at vi spiller den her tone på 1000 Hz. Skruer jeg op her lidt igen. Så det vi hører, det er at vi har nogle områder, hvor vi har konstruktiv interferens, så vi vil høre et højere tone. Vi har andre områder, hvor vi har destruktiv interferens, så vi vil høre lavere toner. Ved at finde ud af, jamen, hvor langt er stemplet ned i røret, hvor langt er den her luftsøjle, hvor vi har konstruktiv interferens, så kan vi finde bølgelængden. Hvis vi kender bølgelængden, vi kender frekvensen, så kan vi finde lydens hastighed. Så vi skal prøve at finde de forskellige steder, hvor vi har konstruktiv interferens. Det kan vi bruge til at finde bølgelængden af lydbølgen fra højttaleren. Det sammen med frekvensen kan vi bruge til at finde hastigheden. Så vi prøver at skrue op igen. Først den har vi ved 6,5 cm.
Den anden har vi ved 23,2. 23,2. Så har vi en ved 40,9. Så er vi ind med 57,2. Og 75,1. Jeg tror ikke, jeg kan se, om jeg kan finde flere. Så det var de målepunkter, vi fik her. Så nu kender vi alle de målepunkter, så skal vi bare bruge dem til at finde bølgelængden af lyden, og derefter finde hastigheden fra frekvensen.